Hej. I dag vil jeg vise jer, hvordan man undgår at bruge effekten Bevel & Embers. Hvis nu siger, I har trykket hernede på et nyt lager. I har... Ja, hvad skal man sige? I har måske tegnet en lille mand. Du har måske lyst til at... Tag nogle blending op, tjerns på, eller lagerstyles, eller hvad du nu kalder dem. Den her, den trykker du ikke på. Den er der ikke. Den findes ikke. Du kan faktisk ikke se den. Den... Altså, der er den der, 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 den der. Den der, den er der ikke. Det var bare det. Den er der ikke. Den findes ikke. Du bruger den ikke. Tak for det.